Hej alle sammen. I dag der skal jeg fortælle lidt om mit makeup. Jeg prøver at starte med noget jeg fik fra Maybelline. Altså, jeg er lidt træt lige nu. Ej, det er jeg ikke. Jeg var lidt stille og rolig, fordi min højtaler kan ikke holde ud af, at jeg snakker så lidt højt. Jeg har fået alle babylipsene. Jeg er rigtig glad for det faktisk. De er rigtig dejlige. Uha. Det der jeg hader i babylips i sådan nogle her papæsker, fordi de falder altid ud. Nå, men hvis nu der er nogen af jer, der skulle lige se, hvordan det ser ud. Den ser sådan ud. Så er det Maybelline. Jeg skal fortælle lidt om mine øjenskygger. Jeg har sådan nogle her øjenskygger. De er pænt dejlige. Der er sådan en blå, en grøn og en brun. Den brune, det er min favorit. Jeg elsker den. Jeg kan rigtig godt lide mørke farver som øjenskygge, fordi altså, det er bare dejligt altså. Det må jeg altså tro mig, jeg elsker mørke farver til mine øjne. Så har jeg også en puder her. Den matcher min hudfarve. Den er jeg rigtig glad for. Den har jeg brugt rigtig meget af. Jeg ved egentlig ikke hvorfor, men den kunne jeg bare rigtig godt lide egentlig. Så har jeg en fra Technique af. Den har jeg ikke brugt særlig meget af, og den er også gået stykker lige ned i midten her. Det var det, da jeg fik den. Jeg tror, det var fordi, jeg kom til at tage den æske, jeg fik den i. Og ja. Jeg har fået sådan en. Den har jeg brugt rigtig meget af. Så ja. Det er rullegardinen med det. Det er sgu lidt for lyst. Sådan. Og så, ja. Der stoppede jeg lige var. Jeg har fået sådan en Elite Models øjenvippebukker. Den er jeg rigtig glad for. Jeg virkelig elsker den. I skulle tage og købe den. Det er den bedste i hele verden. Så man kan ikke få nogen bedre. De bukker øjenvipperne lige så perfekt. Altså, de er so beautiful. Altså. Så har jeg også en foundation. Den er fra Astery. Rettere sagt kaldt Amway. Den har jeg brugt rigtig meget af. Sådan. Ja. Den har jeg brugt rigtig meget af, fordi at den er forelsket i, tror jeg. Den kunne jeg sidde og kysse med hver dag. Altså, den bruger jeg rigtig tit, men for det meste kun når jeg skal til noget specielt. Så er sådan en her puder. Den er alt for mørk til min hud. Måske kan I se det. Altså, kig på min hud. Kig på den. Kig på min hud. Jeg prøver den til at markere min kindben i stedet for. Det vil jeg abonnere og sådan noget. Mærkeligt noget. Ej, det er ikke abonnere, det hedder. Jo, jeg ved det ikke. Nå, men den skal I virkelig bruge. Så hvis jeg har en for mørk puder, så brug den til at markere ens kindben. Det kan det altid bruges til, og det er bare... Altså. Så har jeg fået 2 øjenskygger fra Manhattan af min mor. Det er jeg rigtig glad for, fordi det er sådan nogle mørke farver. Og som jeg fortalte før, så elsker jeg mørke farver. Og de er dejlige. Og jeg har fået sådan en Chit-Chat øjenskygge. Der var faktisk sådan en mega lækker lipgloss i og sådan noget. Man bliver nødt til at vaske dem ud, fordi de blev for klamme. Jeg har stadig dem her. Jeg tabte dem for noget tid siden, så de ligger i stykker lidt. Jeg har ikke brugt sådan meget. Der er faktisk en, jeg ikke har brugt. Jeg kan bare ikke huske, jeg tror, det er den mørke lille. Eller har jeg brugt den? Nej, det kan jeg ikke huske. Jeg har fået en mascara. Jeg tror, rigtig mange skal lige hente dem. Ja. Jeg har 4 mascara. En fra Manhattan. En fra Elf. Og en fra, og 2 fra Astery. Altså Amway. Den her, det er min favorit mascara. Jeg ved ikke hvorfor. Den er bare lækker. Det er sådan noget. Den er mega dejlig. Jeg ved ikke hvorfor, den er bare perfekt til mine øjne. Og så den her, den er Elf, den er jeg rigtig glad for. Men jeg kan også helt godt lide den her, fordi den er brun, og den matcher mine øjne, fordi de er sådan mørkebrun meget i det. Jeg kan lide en sort, men de er rigtig mørkebrune. Så har jeg fået 2 lipgloss fra Manhattan også. Fik dem ikke sådan på samme tid, men de er stadig mega dejlige. Den ene dufter vandmelon. Prøv lige.
Det var det. Det med den her dufter af melon, kan jeg ikke huske. Den her, den dufter af watermelon, altså vandmelon. Den her, den tror jeg nok, den dufter af jordbær. Eller sådan noget hindbær. Ja, den dufter af hindbær. De smager ikke af hindbær, så prøv lige, det vil jeg også bare lige sige. Lad være med at spise lipgloss. Det kan altid smage godt, ikke? Men det er også meningen, det skal smage sygt godt nogle gange, fordi altså folk, jeg ved det ikke, men det er bare en ret dårlig idé at spise lipgloss. Altså, jeg har selv været igennem det før. Så har jeg fået en Labello, den fik jeg af min mor. Original, fordi jeg har haft tørre læber, den fik jeg af min mor. Den er jeg rigtig glad for. Den dufter sådan, jeg ved ikke hvad den dufter, jeg tror bare den dufter lidt på mad. Og så har jeg den her, den er jeg sygt forelsket i, virkelig sådan, virkelig meget, og det ved jeg også godt, jeg har sagt for nogle af mine andre, men den er sygt dejlig. Prøv at se, prøv at se. Altså, prøv at se den. Den er sygt dejlig, jeg prøver lige at forestille den til læberne og sådan noget. Det er sygt dejligt altså. Så har jeg også fået en foundation fra Manhattan, en BB Cream. Den er også mega dejlig, men den er bare rigtig lys og mørk til min hoved, hvis man kan se det lidt. Den er... Ej, jeg gider virkelig ikke til at prøve den på min hånd lige nu, fordi det kommer til at tage lidt for lang tid. Men jeg har fået sådan en her. Min veninde Ida, hun troede, at det var en bronzer. Det var det så ikke. Det er en meget dejlig øjenskygge, jeg også bruger rigtig tit. Det er bare lige sådan for, at mine øjne de skal glimte lidt. Det tror jeg, alle kender til. Så har jeg en lipform. Den købte jeg i H&M. Den er dejlig. Den dufter vanilje, og det ligner en lim. Den er rigtig stor. Og jeg elsker den. Den er bare lidt skæv. Så. Og så har jeg fået en en flydende eyeliner fra Manhattan. Den er også mega dejlig. Den ser sådan her ud. Jeg vil sygt meget anbefale Manhattan og Teknik og sådan nogle forskellige ting, fordi de er dejlige, og Maybelline New York, seriøst. De laver det bedste makeup i hele verden. Jeg elsker det. Jeg elsker alt makeup. Og så har jeg fået sådan en her. Den er meget dejlig. Den får ens hud til at glintre, så det er meningen, ens kindben skal glintre ved det. Det er nok lidt, en lidt dårlig belysning her. Så ja. Nå, den sidste ting jeg vil vise jer. Der er mere endnu. De 2 sidste ting jeg vil vise jer. Det er en læbestift jeg har. Lige hurtigt. Det er sådan en. Den er rød, den er dejlig. Min ven den har prøvet at få den op i næsen, fordi vi lavede sådan noget. Hvor man skubber ind for hende, så skulle man lægge den op på hinanden. Så har jeg sådan en her. En lip butter fra Nivea. Og det er Raspberry Rose, og den er dejlig, og jeg vil anbefale den så højt. Den er sygt dejlig. Nå, det var alt for nu. Hej hej!